sådan en hal, eller vi står i et tilstødende lokale til en badmintonhal. Og som I kan høre, så er der rigtig meget efterklang. Så er vi tilbage i det her flotte rum, hvor der er blevet sat akustik i loftet og på bagvæggene. Og som I kan høre, runger det slet ikke lige så meget mere. Det betyder, at det er meget nemmere at have en samtale i rummet, og man kan faktisk høre, hvad hinanden siger.